Hvad fuck laver du herinde, mand? Hey! Hvad laver du hernede, mand? Nå, jeg bor lige her, mand. Hvad laver du hernede? Er du dum, eller hvad? Totalt syg, eller hvad? Det er fuldstændig fucked, jo. Hold da din kæft. Ja, vi er ude, mand. Nej, skal vi ikke ud, Smøge? Ja, hvordan går det? Nå, hvad går det? Hvad fanden er du gang i, mand? Siden du er ude i alt det lort. Det er ikke skide. Prøv lige at tage dig sammen i gang og svare på mine spørgsmål. Hvad? Prøv lige at tage dig sammen og svare på mine spørgsmål. Hvad laver du herude, mand? Hvorfor vil du gå ind på alt det lort? Fordi jeg mistede helt lort. Hvad fanden har du mistet? Familie, man, venner, alt. Hvor fanden har du gjort det? Fordi jeg startede med at ryge alt, man, og så gad de ikke af mig. Ja, du er også fucked up, mand. Ja, Jo. Du mener, det er simpelthen alle de andres skyld, det her, eller hvad? ja. Gud og røv. Jo, det er Du man. kan da bare indrette dig, i stedet for at være sådan fucked. Nej, jeg kan godt lide det. Men så er det også din egen skyld, jo. Nej, det er det ikke, man. Det er det da. Nej, det er det ikke, man. Det er det da, hvis du godt Jeg kan kan lide lide det. at pække ud derhjemme, man. Det er det da ikke, hvis du godt kan lide det, men så er det kraftedeme også din egen skyld. Nej, jeg kan jo lide det, efter jeg begyndte på det, man. Jeg er jo fucking afhængig. Nej, men altså, du er helt fucked, jo. Altså. Nej, jeg er ikke, man. Hold nu kæft. Ved du hvad? Nej, man, din fucking idiot, man. Nu skal du snakke ordentligt, mand. Skrid, man. Du sidder og stikker en kniv ind i din arm. Det er ikke min skyld. Hvem fanden skylder det så? Skrid.